Hej igen, og velkommen. Jeg tror, klokken er ved at være 10. God søndag, hvis nogen ser det i dag. Jeg vil lige ud og gå, inden jeg kloger Netflix. Og det er ned mod Fursøen. Nå. Yes, der holder en bil igen der, hvor jeg skal hen altid. Så lad os gå den anden vej. Jeg ved ikke hvorfor, men der kommer altid en bil holder, når jeg skal ind her i skoven. Jeg ved sgu ikke, hvorfor de holder derinde hele tiden. Men så går vi bare den anden vej rundt. Der sker som sagt ikke så meget. Jeg går og venter på mine YouTube-penge. Og mine YouTube-penge er også brugt. Ja, mine penge fra september, de er også brugt. Jamen, det er jo så til mine penge resten af året er brugt. Det er jo det, der det er lidt triste. Men jeg er sådan set glad for, at bare jeg betaler mit husleje, min regning og min lån og sådan ting. Det må bare være sådan lige nu, at jeg bare lige forsøger at få det hele betalt. Og så må vi så hygge sig, hvad der er rest af penge. Sådan er det resten af året, og bliver også stor del af næste år. Det er klart, får jeg betalt min kassekredit ned af minus 14.000 nu, får jeg den betalt ned i løbet af næste år, ja, klart, så har jeg jo 1.000 kroner ekstra om måneden, så det er sådan set det, jeg skal sådan tænke på nu. Og simpelthen få betalt nogle penge ind på min kassekredit. Det er bare lidt svært, når jeg har alt det andet. Men det bliver man så nødt til at forsøge. Men nu har jeg så også et kviklån på 2.000. Så mit oprindelige plan var at sætte 1.000 kroner ind på mit kassekredit, når min YouTube-penge kommer. Men nu er mit kviklån op på 2.000. Nu er det mange penge. Nu er det ikke bare 500-600-800. Så nu er det mange penge, og nu kommer der seriøst. Det er 800% i renter, så der skal altså ikke mere end få 1.000. Så kommer der 500 kroner på renter om måneden, så bliver jeg jo nødt til at trække på mit kassekredit. Det kan jeg selvfølgelig ikke betale til. Jamen, vi går bare ind her så. Nej, min plan er så at betale 1.500 til min kassekredit her 1. september. Og så vil der være 500 tilbage. Det kan jeg jo ikke betale, hvis jeg har under 1.000. Så må jeg betale det, når min næste YouTube-penge kommer. Hvis der kommer over 1.000. Jeg tror lige, jeg får over 1.000 sidste gang. Eller der kommer i hvert fald nogen. Man skal have mindst $100. Cirka 700 kroner skal man have, før de udbetaler. Og det er ved at være dernede af. Det er der ikke noget at gøre noget ved. Jeg laver ikke det her YouTube for at tjene rigtig penge på det her. Men det kunne man godt. Hvis man havde på 100.000 subscriber og ikke 10.000 visninger på ens video. Det har jeg jo ikke. Så skulle jeg jo nok lave noget andet video end det her.
Men altså, det her er Frederiksdal gods. Det er området, jeg kalder det en timber station, på en sted en tømmerstation. Det er der, hvor de arbejder med deres tømmer og træ. Og træstammer og brænde. Og der har nok været fyldt med træ her engang. Yes, der er stadig lidt smattet her. Jeg ved ikke, om jeg gider at gå. Og dernede af, det gider jeg ikke. Jeg tror bare, vi går ud igen. Nej, jeg tror, det her, de sælger juletræer. Til december. Nej, der er vådt og smattet. Jeg gider altså ikke gå dernede af. Man kan ikke gå op her, man kan heller ikke gå der. Jeg er sådan set bare ude for at gå lidt. Jeg skal ikke nogen sted hen. Men jeg har en medisterpølse i eftermiddag. Jeg tror, jeg begynder at stege 4-5 tiden. Så jeg er for træt. Og det skal jeg have i morgen også. Så har der noget så frem til, jamen, så er det mandag. Tænkte jeg på, så kunne jeg jo spise bouillonsuppe tirsdag, onsdag, torsdag. Og så tage en medisterpølse op igen torsdag aften. Så jeg kan få medister fredag og lørdag. Eller lørdag og søndag. Så har jeg noget at se frem til. Og så mandagen skulle min YouTube-penge gerne komme. Så mandag er den 26. Så kan jeg lige gå i Netto og købe for en 100-kroneseddel. Hvis der ikke er for meget kø, alt det der må jeg droppe det Netto, så må jeg bare hælde Irma. Der kan jeg komme igennem kassen. Så må jeg bare betale det ekstra. Eller må jeg gå i Netto helt sygt sent kl. 11 om aftenen. De åbner kl. 12, ja. Jeg kan jo godt cykle dernede kl. 11. Yes, jeg har mest lyst til at bare trille hjem. Og se Netflix, det kan jeg også bare gøre. Kan I have en god søndag og en god dag. Og kom.